Obviamente sí. Jeg har jo kendt julemanden i mange år. Han har også mange grimme historier om. Ja. Kan du ikke noget igen? Nej, den venter vi lige lidt med. Ja. Vi skal lige... Det der luskeri der. Skal vi lige have en snak om. Til en, der hedder Malou. Det er jo dig. Værsgo, Malou. Og glædelig jul. Hvad? Ja, her. Ja, hvor er du henne, Molly? Det er til dig, Molly. Værsgo. Er der en, der vil hjælpe Molly? Ja, den er altså fra Stille, Molly. Nej. Ja, men det er også fordi, i år der er vi jo ikke på kald. Får det til at hedde sammen. Så er der en, der hedder Flivlæfle. Nå, det er så også et godt æble. Penelope. Ja. Jeg var lige ved at stave mig frem til, at jeg skulle bare lige over det. Penelope. Nå. Er der flere børn? Søde børn, vel at mærke. Jeg skal lige se. Det er der da. Ja. Ej, den er stor, den her. Hold op, den er pakket godt ind. Den må være for dig. Det er rigtigt. Der står til. Det er dig fra julekalenderen. Josefine står der. Værsgo. Og glædelig jul. Tak skal du have. Nå,